Hej og velkommen til Ud med Fluekæppen. Mit navn er Claus Andresen, og jeg er det, man kalder en rookie. En total næsten nybegynder med den her fluekæp. Og det min kanal kommer til at dreje sig om, det er, hvordan jeg hen ad vejen får mit drøm opfyldt om at kunne fange en havørred, som ikke blot overholder de her minimum 40 cm, men også gerne en over 50 cm. Det med fluefiskeriet, det blev jeg grebet af for 3 måneder siden. Det var i februar måned 2025 her. Og jeg var herude ved Elvihøj Strand, hvor jeg sidder lige her nu og tænker tilbage. Elvihøj ligger i Kolding Fjord, og det var en temmelig kold dag, og jeg havde egentlig altid været i gang med spændestang, men jeg kom til at møde nogle mennesker herude ved Elvihøj, som gik og fiskede med flue. Og jeg tænkte, det var da alligevel måske noget, jeg skulle prøve, så jeg kom til at tænke på, at jeg jo faktisk for et par år siden havde købt en stang af en god gammel ven, som egentlig bare ligger derhjemme, og den fik jeg pakket ud, og nogle dage efter, så havde jeg jo stået lidt på terrassen, og undskyld på terrassen, men ude på græsplænen og prøvet det her, og det må jeg sige, det var ikke så let. Jeg tog så nogle dage efter ud til stedet her, Elvihøj Strand, hvor, jamen jeg ved ikke, hvordan det skete, men jeg kastede og ja, havde en kobberbasse på min stang, og ja, så skete det. Jeg fik den første lille havørred, og jeg var havstolt. Det satte så også gang i en feber, en, skal man sige, ja, hvordan kommer vi videre herfra med den lille? Hvordan får jeg nu fanget en, der er lidt større? Og det har jeg gået og brugt mange timer på de sidste 3 måneder. Som I kan se, så er der andre, der er ude og fluefisk, og det er jo dejligt at se, fordi det der med at fluefisk, det giver masser af god positiv energi, og det kan jeg kun anbefale til alle. Kom endelig ud med fluekæppen. Det vi vil snakke lidt om, det er egentlig mit grej, og selvfølgelig skal man have et net med, hvis man nu skulle være så heldig. Man skal finde ud af, om man vil bruge den en eller anden type fluestang. Der er jo forskellige klasser, og alt det der, det kommer vi ind på en anden gang. Men jeg har en klasse 5, som er en lettere stang end den, der hedder klasse 7. Jeg har selvfølgelig nogle fluer, og dem jeg har her, det er sådan et udvalg af møgnfluer og en enkelt rejeflue. Som I kan se, så er der lidt lavvand i dag, så hvad jeg egentlig beslutter mig for i sidste ende, det må vi jo lige se. Som noget, som er mega vigtigt, det er det her fisketegn. Sørg for at få det i orden, inden I skal ud og fiske. Målbåndet, jeg har sådan lidt på 50 cm. Fordi 50 cm, det er simpelthen for mig, ville det være en drøm at fange en havørred over 50 cm. Jeg har endnu ikke været så heldig at fange en havørred over 50, eller heldig eller dygtig, eller hvad man nu skal sige. Men det skal nok komme. Og den her kanal er jo ikke kun for nybegyndere, eller rookies, eller hvad vi nu kalder dem. Det håber jeg også, som nogle af jer, der måske er dygtigere, eller dygtige fiskere, lystfiskere, fluefiskere, til at ligesom være med og byde ind, når I har noget, I synes, I kan bidrage med. Kaffe, det er vigtigt. Hej, så er jeg tilbage igen. Jeg havde lige en god snak med en fluefisker, som har været her nogle gange og lige gav mig et par tips. Og sådan noget, det er jo rart, fordi det er de her med de her spots, altså det er jo et stort vand derude, og lige hvorhen her i El Tangui, der er godt og så videre, jamen det er der nogen, der har erfaring for, og
det er bare så rart med lystfiskere. De er så simpelthen så rare at være sammen med. Der er altid nogen, der har et godt råd, og specielt til sådan nogle rookies som mig. Jeg har 2 stænger med i dag. Jeg har en klasse 7 og en klasse 5. Den ene er egentlig rigget op derhjemmefra. Det er faktisk også, fordi jeg brugte den sidste gang. Det er en klasse 5 med en 14 grams flydeline og en møgnflue. Den anden stang, jeg har med, det er en klasse 7. Og der har jeg ikke monteret noget forfang endnu. Så det vil jeg gøre, og der bruger jeg sådan en 028 for enden af et forfang, som er, er den ikke 9 fod, tror jeg, den er her, det her forfang. Og for ligesom at gøre det så let som muligt, så er der sådan en perfection loop, og den her jeg så tænkt mig egentlig at lave på den her. Det er også sådan en af de ting, man bliver udsat for som fluefisker. Det er, at man skal kunne en pokkers masse knuder og lykker og så videre. Og den her, den har jeg så øvet på nogle gange, så den kan jeg efterhånden egentlig ret godt. Sådan. Der er så lige min lineklipper, og så skal den jo lige så smides af derinde. Så er den klar. Så kan jeg simpelthen sige, okay, jamen i dag jeg vil have cirka en halv meters penge. Det er lidt mere. Og så klipper jeg lige den. Og så, hvis jeg nu kunne finde den igen, sidder den her. Så plejer jeg lige at gøre det, at jeg lige strækker den. Fordi når den kommer ud fra sådan en rulle der, så har de en tendens til at skulle gerne folde sig godt ud derude. Når jeg så kigger på, hvordan vejret er, og vinden er, og vandet er, og så videre, jamen så skal jeg så have fundet ud af, hvilken flue synes jeg så kunne være spændende at bruge. Og ja, jeg har et udvalg her, nu kan jeg ikke lige se dem alle sammen, men der er sådan lidt forskellige farver, og der er en størrelse 8 og en størrelse 6. Henholdsvis så er der jo så, der er jo sådan en rejeflue her. Skulle jeg prøve den, eller måske den her, den tror jeg min kammerats ven har lavet, den hedder Ulven, tror jeg nok den hedder. Men jeg tror egentlig ikke, jeg kan beslutte mig sådan, så jo. Jeg tror, jeg tager den her rejeflue. Så den sætter jeg på, og ja, så må vi håbe, at det virker. De her videoer, som jeg laver, de første mange vil sandsynligvis ikke være noget, hvor I skal med ud og fiske. Fordi jeg har ikke noget GoPro eller noget Osmo Action. Men hvis det nu skulle være, at det endelig sådan ligesom begynder at køre lidt bedre, så kunne det jo godt være, at jeg skulle overveje måske at købe sådan et actionkamera og have siddende. Men det bliver ikke nogen video, hvor I skal sidde i både halv og hele timer og se på mig smide ud og hive ingenting ind. Det vil glæde mig meget, hvis nogen af jer, som kigger med, måske har lyst til at kommentere på noget af det her. Jeg er altid modtagelig for konstruktiv kritik, både den ene eller anden art, ris og ros, men i særdeleshed er jeg som dygtige fluefiskere, vil jeg jo gerne lytte til de råd og så videre. Så endelig byd ind, hvis I har lyst på det. Jamen, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du vender tilbage, og måske har lyst til at abonnere på kanalen. For inden længe kommer der noget nyt, det kan jeg på forhånd love. Det er sjovt, men det skal ikke lægge pres på mig, at nu skal jeg til at lave YouTube-udsendelser, YouTube-episoder. Jeg skal nyde det her fluefiskeri, og
Det kan jeg lige så godt sige. Når jeg kommer hjem om aftenen, eller fra de ture, jeg har været, så er det altid med positiv energi, fordi fiskeri, det giver bare god energi. Nu vil jeg for alvor ud og se, om jeg ikke kan fange en havørred her i El Tangli. Håber du vil overveje at abonnere. Det vil jeg blive glad for. Og ha' det godt, til vi ses en anden gang. Knæk og bræk derude.